Jeg er træt. Jeg har sagt. Gider ikke mere. Papa gider heller ikke mere. Nu må det fandme stoppe. Jeg gider heller ikke mere. Rune, han vil gerne mere. Rune, han er utrættelig. Jeg er utrættelig. Fuldstændig. Jeg kan godt lide børn. Det er sjovt. Jeg kunne også godt lide børn indtil for en time siden. Altså, hvis du venter 5 minutter, så kommer der til at ligne en sauna herinde. Og så begynder din lille snakke, du. Det er fordi, du er så hot, Henrik. Du, det var sagt. Hvor varmt tror du, det er herinde, Henrik? Inde i den her dejlige taxa? Vores chauffør, han lagde ud med at fortælle, at han var måske lidt for fuld til at ville køre sammen med os. Og så virker det til, at så spørger man bare en på gaden, om han skal et eller andet sted hen, og så kan han få lov til at køre med gratis, hvis han så agerer chauffør. Giraffe taxilicenser. Jeg skabte giraffen væk. Ja. Og nu kommer en anden bil for at tæve dig. Ja, så er vi på safari. Man kan ikke forvente andet. Okay, der er ikke batteri på det pis. Nå, dreng, kan jeg skubbe lidt, blev der sagt? Altså, hvad fanden var det for en cowboy-træk? Der er en mand her, der skal købe nogle nye batterier til hans. Startede han den i bakgear, eller hvad? Ja. Ja, den svæver næsten. Ja, det ser slow motion-agtigt ud, ikke? Ja, præcis. Der kommer én bil, nu løber her. Ja. Jamen altså, det var bilen, der var en idiot. Ja. Når der holder to safari-biler inde ved siden. Ja, men så er der jo et eller andet tæt på, så skal man altså ikke bare ligge og race forbi. Prøv at tænke på, hvis han har kørt den ned. Ja, så er det skidt. Det her var. Ja, det er skidt. Så. Ja, prøv lige at se den der ude. Den havde altså lige en ordentlig gang imod. Prøv lige at se røven ved den der. The men are bigger than the female. And the one which are got in the pink bank, those are females, they are in the heating period. Okay. Kom her, lille abe, og tal til papa. De er pænt ligeglade. De er fuldstændig ligeglade. Skal vi kaste sten efter dem? Se om de reagerer. Hallo, mester Jække. Ja, de er altså bare interesseret i andre ting. Ja. Men også fede turister. Bare lige prøve at se, om jeg kunne tage et billede af dem, og så kom jeg lidt for tæt på en kran. Så tænkte jeg bare igennem lige med det samme. Det er skægt. Prøv lige at prøve at slikke på den med tunge. Ja. Ligesom en giraf? Ja. Den er sød.
Den vil vi gerne spise. Prøv lige at tænke på... spiserøjtet her. Sådan at de der tårne skal ned her. Ja, der er bare hård hud. Bare ned. Ja. Sygt. No kick. They're coming out, they put in the calabash. Okay. After that, they took the... traditional medicine. They put on this roll. In there or elephant? But maybe they boil it or do something with it. No, they are not boiled. Yeah. Okay. Nu den tæt på. Ja. Held og lykke, hvis man er en myg med at stikke den. Altså. Ja. Det lød som om, der var en hand. Ja. Stor elefant derinde. Der var lidt trutten. No worries. No. Yeah, we only get wet. I'm not going to buy it. Not at all. Ja, det er til gengæld meget sjovt. Er der kommet noget skyld, du? En uskyldig hvide fyr i den. Så vil det nok nok. Ja. Yeah. Åh, de ligger. Nej, jeg har ikke. Nej, nej. Sådan. Det er en anden imod. Sorry. Det er en anden film med fynder. Det er nogle Gologo-krater. Og her, der har vi Masai'erne. Med det der Sai trademark. De går i Skotsternum. Du har ikke købt en talestav i det, Rune. Nej, nej. Så må jeg ikke sige noget. Det er nemlig rigtigt. I'm not allowed to talk. I haven't got any talking stick. Okay. Jeg har købt lidt. De skal ikke kunne sulte den i seng, de små. Jeg tror heller ikke, der er nogen far for. Nej, det er der nok ikke. Hvor har jeg købt det der spyd? Ja, yeah. I should have bought the spear. You should put this spear, yes. Famous last word. Lad os bare tage en machete i hver hånd. You know how to use this spear. Yeah, you throw it and... Absolutely, I will learn. Hopefully you... Quickly. You know, even if those Maasai, the time when they was killing the lion, yeah, sometimes they get injured. Absolutely. Jeg tror på at have stener igennem. Han var sygt og angribe en løve. I så flot. You know what? If I'm going to get injured in Africa, mm-hmm, it will be okay if it was a lion. I mean, look here! Ja, yeah, vi havde sådan store rivemærker. Jeg tror bare, det er ikke rigtigt, at, at den holder sig i overfladen af huden. Nej, det er jo hvordan fik du så din stomi? Det kunne klæde dig ikke. Hvorfor er du kastreret? Hvorfor er du ikke levende mere? Jeg kan lige løbe ind herude. Cirka 10 meter ikke os, eller hvad? Ja, 30. Så. Afstand? Ja, 30 meter. 20. Jeg håber ikke, hun er så sulten. Og kom lidt herover. Ja, og kæle. Blive kløet bag ørene. Ja. Bare lige forpoterne op her. Hun ser ud som om hun har det pænt varmt. Ja. De der drenge, de chillede ligesom lidt mere. Hun har lidt sådan lidt hurtig vejrtrækning. Ja. Hvad med at du går med en flaske vand, Henrik, og spørger om hun er tørstig? Can we go out and say hi to the zebra? Don't let me see. Det er ikke nogen. Nej.
ser ud som om, at den ikke er nogen, altså som at striberne, at de bliver mere markante, jo ældre den bliver. Okay, men den lille bitte 2 ugers zebra, vi så i går, den er fuldstændig stribet. Der se det, at den der ligger ned derude, at de striber den her, de er ikke ligesom markant som på de andre. Det kan jeg faktisk heller ikke se. Nu zoomer jeg ind på den. Jeg zoomer ikke ind på den. Nu kører vi. Kick it. Bang it. Come on, Rocco. Then Rocco is the little zebra. Prøv at bare huske zebraen. De tog det meget cool. Det kan være den med navn lige at dyr med stroben. Nej. Det virker meget stille og roligt her på savannen. Det virker totalt chillet. Vi har slet ikke set nogen, der døde nu. Eller nogen, der blev spist. Nej. Eller noget. Sådan er det altså ikke på andet måde planet. Nej. Nej, det bliver de ikke på tiden. Ja, præcis. Der er løver over det hele. Ja, de springer frem left and right for at spise et eller andet. Her der er det lidt mere stenet, for at sige det mildt. Vi håber lige, at zebraen er på vej over for at spise de der fugle, men altså... Det blev så heller ikke til noget. Næsehorn derude i horisonten, det var derfor vi lige kørte forbi 22 Safari Trox. Skal vi lige prøve at se, om vi kan zoome ind på den første lidt nu, eller hvad? Andreas, det er de der to, vi vil tale om, ikke? Abba, I er så dumme, altså. Abba optager video for helvede. I er så fucking dumme, altså. Kom, man fjerne lidt lydsmål, eller? Nej, det behøver ikke at fjernes. Det skal bare på, som Darwin Award, altså.